Hej Malu! Hej. Det er Jagger. Det er Jackie. Jackie, boy. Din gode ven. Din BFF. Nej, okay, faktisk ikke. Nej. Ja, okay, lad være. Ja, Micha. Ja. Og vi vil gerne sende dig en hilsen, og nu sender vi dig 1500 konkylier. Jeg har selv fundet den der. Ja. Det er nogen, jeg selv har fundet. Men nu misser du den. 1500 konkylier får du sendt til dig. Du skal bare skrive din adresse dernede. Dernede. Der. Nede i skridtet. Dernede. Og så skal vi nok sende den til dig. 1500 konkylier, og vi prøver slet ikke at dræbe dig om natten, hvis du sætter din adresse. Nej. Okay, og det var så bare det, og du er rigtig sød, og du er rigtig pæn, og jeg kan godt lide dit profilbillede. Du er virkelig fotogen. Ja. Hej, og godt nytår i Kina. Ja, i Kina, ikke at du er fra Kina, men altså nej, fordi det troede din kontakt. Ja. Nå, okay, videre. Hej.